Henning Bitz, en røs direktør og motorcykelfreak, er taget på et nyt eventyr. Jeg siger, at det var en støvet omgang. Fem motorcykler og flere følgebiler skal køre 2.000 km gennem Mongoliet, over øde sletter og gennem den enorme Gobi-ørken. Jamen, det er jo helt fantastisk. I går kørte vi i sandørken, og i dag kører vi i bjerge. Forud venter hovedstaden Ulaanbaatar og fejringen af 800-året for Djengis Khans enorme rige. Han med meget dybt sand, var? Ja. Hvor langt det var? Ja. Det var lige ved at blive sådan, jeg tænkte, nej, nu må det holde op. Ja. Hvad var den største oplevelse så i ørkenen? Det var jo nok målet med turen ind i Gobi-ørkenens hjerte, som jo nok er Hongosen-dynerne. Altså, det er nogle kæmpe store sanddyner, som er 20 km lange og 3-4 km brede. Jeg kan jo genkende det der fra, da jeg var i Sahara for 16 år siden. Det er fuldstændig den samme fornemmelse efter et par dage. Så var der sand i alt. Man er nået dertil, og uanset om det er tegnebogen, man lukker op, så er der sand i den. Og når man tager sine ting i toilettasken, så er der sand i den.